Jeg filmer fra min telefon af lige nu, men jeg er i elevatoren og er på vej ned til min taxa. Og så skal jeg ud til lufthavnen. Jeg har fået Starbucks i dag. Jeg har fået gjort en lille smule ren op i lejligheden der. Jeg glemte min tandbørste. Det er sådan, det er. Jeg har heldigvis også en derhjemme. Det var bare som en travel tandbørste. Okay, jeg er nødt til at lægge min telefon. Nu er jeg kommet ud af elevatoren. Det var lige en lidt bøvlet situation der. Men ja, jeg er på vej derud. Jeg håber, jeg er der i rigtig god tid, og alting bare går smoothly. Og så ses vi derude engang. Jeg glæder mig faktisk til at komme hjem nu. Når det er en travel day, så vil man også bare gerne hjem. Men på samme tid, så glæder jeg mig til at flyve. Jeg elsker at være oppe over skyerne. Det er sådan en magisk følelse. Så ja, men jeg vil bare lige starte. Live luck. Og så må vi lige se, hvad jeg ender med at filme, fordi travel days er også bare altid så hektisk. Og så glæder man at filme og sådan noget. I will do my best. Good. Okay, jeg bliver lige nødt til at filme, men sådan lige før jeg tager hjem, så er der bare kommet mega blå skyer, og solen er kommet frem igen. I morges, da jeg hentede Starbucks, der var det helt gråt og regnet. Så det er ikke en smuk note at tage afsted på. Wow. Jeg elsker, når solen bare skinner ind på en. It's so nice. Ej, jeg glæder mig til, at det bliver efter, ikke efterår, forår i Danmark. Og sådan at, der er lige en, der siger hej til mig. Nu kom jeg helt fra den. Nå jo. Jeg elsker, når solen skinner og sådan noget, så jeg glæder mig bare til, at that is Denmark. Yes. Jeg er så forvirret lige nu. Jeg kan slet ikke sådan lige have den her lufthavn. Jeg ved ikke, hvor jeg sådan skal gå hen, fordi sådan, vi skal jo igennem security. Eller igen, vi. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bliver med at sige vi. Det er bare, hver gang jeg filmer, så er det vi. Men jeg skal igennem security, og jeg aner ikke, hvor det er henne. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, at der står noget med her, men så er der kun pil mod toilet. Altså, jeg forstår det ikke. Stress. Jeg sad altså ikke på toilet. Jeg er bare herinde. Jeg kom hjem i går aftes jo, og så har jeg bare ikke rigtig fået opdateret, fordi at jeg var sammen med en, og så nu er jeg ligesom taget op for at træne, og jeg glæder mig så meget. Jeg har min nye leggings på. I feel so good, yes. Jeg ved ikke sådan helt, hvad jeg vil træne endnu. Jeg starter ud med 30 minutters cardio. Der er noget, der hedder 12-3-30, som jeg har prøvet på gange, og det er mega hårdt, og sådan jeg starter ikke fuldt ud med at køre 12 incline, og så det er så 5 km i timen, fordi det er 3 miles per hour i 30 minutter. Nogle gange så tager jeg lige noget af det lidt ned, bare fordi at jeg er så ny til det, og jeg lige sådan skal øve mig med min kondition og sådan noget. Men jeg vil gerne være op til at kunne gøre det hele tiden hver gang. Men jeg har som mål at gøre det 4 gange i ugen, så det er også de 4 træninger, jeg sådan får. Og så har jeg lavet sådan en lille ting på min telefon, jeg har downloadet. Jeg har faktisk også betalt for det. Jeg prøver lige at vende jer rundt. Det er sådan en lille ting, hvor man så kan tjekke ting af, og så har jeg sådan mål for 12-30 og workout. Og det er jo lige meget, om det er sådan altså en lang gåtur, eller
selve sådan styrketræningsdelen, men jeg skal i hvert fald bare have sådan 4 aktive aktivitetspas, som ikke er det der. Så har jeg også til at læse lidt mere og til at meditere. Og så kan jeg så krydse af og sådan noget, hver gang at jeg får gjort noget. Jeg glæder mig til at sådan trykke af, at jeg sådan har fået det gjort. Altså alle sammen har sådan forskellige farver, når det er mega cool. Ja, det er i hvert fald de 4 mål, jeg virkelig gerne vil sådan have sat ind for mig selv. Ja, lad os bare komme i gang med det. Jeg glæder mig så meget til træningen. This feeling like it's starting now, starting now. I feel adventurous with you, and there is nothing that can hold us back, hold us back. We can do what we wanna do, 'cause we got all the time in the world. For better or worse, we should stay together. So let's stay young and in love. We should focus on us forever. Jeg er færdig med at træne, og jeg har været over at handle, som I hurtigt så. Bare fået et par små ting, og så skal jeg hjem, og så lave frokost, og så i bad. Og så skal jeg så også have vasket tøj og alt muligt nu her. Men det skal jeg nok få filmet, men jeg har bare næsten ikke snakket til jer, føler jeg. Jeg råber seriøst. Jeg synes, der er så meget larmet. I'm on my way home, og det regner bare af helvede til. That's nice. Hello, mamacitas and little girlies. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Jeg havde bare lyst til at sige det. Jeg kan lige lave sådan lidt grocery haul. Jeg har 4 af de her pastaposer. Jeg hader at løbe tør for pasta. I kan se, en lille bunk her. Så har jeg en pakke kylling, som jeg kommer til at lave på et tidspunkt. Det kan godt være, at jeg sådan lige minder dem allerede nu. Fordi jeg vil lave min bagel først. Den skal ikke ind og have alle dampene fra kyllingen. Fordi den skal være crisp. Og så putter jeg den bare ind. Lad den lige marinere og sidde lidt i det, indtil jeg er færdig. Putter den ind i ovnen, og så er der kylling. Easy peasy beautiful. Easy, easy breezy beautiful. Kan I huske, hvordan det er? Og så har jeg vaniljeyoghurt. Jeg er begyndt at faktisk blive glad for yoghurt igen. Og så har vi så nogle grønne bønner. Dem har jeg ikke spist i mange år. Kun sådan måske en enkelt gang her og der. Og sådan der var lige for noget tid siden, hvor jeg lige havde sådan bunden af en pose tilbage. Men det er virkelig, virkelig sjældent. Men nu er jeg faktisk begyndt at blive sådan glad for dem igen. I min sådan virkelig hardcore fitnessdage. Der leder jeg næsten ikke af andet. Det var bare det her, broccoli og kylling. Så, men nu lidt tilbage. Og så har vi selvfølgelig også en broccoli. Det er noget, jeg til gengæld aldrig nogensinde er blevet træt af.
aldrig. I love me some broccoli. Ja, hvad? Jeg tænker lidt, at jeg vil lægge dem i med vand, og bare lige lægge dem sådan lidt i blod. Fordi at jeg har hørt noget med, at når de bare ligger i vand med tiden, så kommer alt det der sådan løg ud. At det sådan er bedre at gøre det. Jeg har set det på TikTok, og jeg stoler faktisk ret meget på TikTok. Ja, men jeg putter det her væk. Så får vi lige marineret kyllingen og sådan noget. Får smidt min bagel ind i the oven. Og så kan jeg sådan spise. Jeg glæder mig. Jeg fik grød til morgenmad. It's gonna be a good day with carbs. I wanna get fit. Altså, vi snakker gode mavemuskler. Tydelige mavemuskler. Og så se om jeg kan få cuttet en smule af min ben. Lidt mindre blæver. Og så ja, bare sådan lidt tabe mig. Men jeg vil ikke sådan prøve på det med vilje. Jeg kommer ikke til at veje mig som sovn. Det kan godt være, nej, men jeg har ikke engang nogen vægt. Jeg opper bare min cardio. Laver det der 12-30, 4 gange i ugen. I hvert fald til at starte med. Fordi jeg har ikke tid til at træne så meget mere end det. Jeg har virkelig travlt for tiden. Det er sådan helt ekstremt meget. Jeg er også begyndt at blive virkelig, virkelig social igen. Hvilket bare føles super rart. Fordi jeg er et socialt menneske, når jeg sådan er tilpas med folk. Jeg vil ikke bare hænge ud med hvem som helst. Men når jeg finder mennesker, som jeg elsker at hænge ud med, så elsker jeg at bruge tid med folk. Og sådan vil gerne gøre det mega ofte. Og jeg er begyndt at få virkelig mange gode venskaber. Og så er der også bare sådan igen lidt dating her og der, som jeg hygger mig med. Folk jeg begynder at blive tilpas med, og bare sådan, det er bare hyggeligt. You know? Ja, træning er ikke hele mit liv mere, som det har været engang. Så 4 gange, det er helt fint for mig. Og så igen, så prøver vi bare at spise sådan lidt mere varieret. Og få en masse grøntsager ind, have fokus på det. Få nogle masse proteiner ind. Fokus på det, masse frugt. Sådan noget. Og så ser vi, hvad det gør af forskel. I wanna look snatched, I wanna be a hot bitch. Det er allerede, synes jeg, faktisk. Og det må man gerne sige. Man må gerne sige gode ting om sig selv. I'm a hot fucking bitch, and you are a hot fucking bitch. And we gonna get it. But I wanna be an even hotter bitch. Jeg ved ikke, hvorfor jeg begyndte at kalde mig selv bitch så meget. Det er bare sjovt. Jeg er så rigtig. Jeg har sat de her i blod, de har sat der i noget tid efterhånden. Så har jeg lavet min sandwich. Jeg har lige taget det opvask, der ikke skal ind i maskinen. Og så har vi lige taget det hurtigt af, fået kyllingen ind i ovnen. Og nu skal jeg spise min lækre bagel. Jeg har fået sådan noget dip, jeg er bare blevet obsessed med. Lige se det her. Jeg har kun set det i Føtex, jeg har ikke fundet det andre steder. Men jeg er obsessed. Jeg elsker det så meget. Og så blander jeg dem med lactose free. Hello. Sådan en der, lactose free, Arla, sådan bare hele den her, sammen med sådan en pose. Og så får man en masse lækker dip, det der, det er sådan lige resten af det. Jeg elsker at spise det med økologiske gulerødder, det smager så voldelig godt. Eller med agurk. Så godt. Og jeg er virkelig ikke sådan en dip person på den måde, men det sagde jeg også i en af mine tidligere vlogs. Men lige med det der, I love it. Og så har jeg nemlig puttet noget af det på min bagel. Jeg har puttet noget kyllingepålæg på. Jeg lavede den omvendt. Kyllingen skulle være øverst, men den er så ikke blød. Og så er der også peberfrugt og agurk i, som man ikke rigtig kan se der. Der er lidt der. Og så sådan noget crispy salat noget. Det smager virkelig godt. Det der dansk crisp salat. Det smager virkelig godt og mega frisk. Jeg er begyndt at sådan se, eller gense, The Real Housewives of Beverly Hills. Der er 3 sæsoner på Netflix. Man kan se det på Hey You eller TV2 Play, mener jeg, hvor det er alle sæsoner. Og jeg elsker det bare så meget, seriøst. Jeg elsker det. Jeg ved ikke, hvad der er med det, men jeg elsker det bare. Jeg er ikke den store reality tv-serie ser. Men lige det her, I love it. Og jeg har set det i så mange år, og jeg har genset det. Og nu er jeg ved at gense en af sæsonerne igen. Og sådan, I just love it. I love it so much. Jeg gav min bagel en lille smule for meget, så den er blevet sådan meget brun. Men smager stadig godt. Jeg har lige fået noget frugt også. Pause lige. Lige lavet sådan en lille sød tallerken. Og så er kyllingen blevet færdig. Jeg har lige smagt noget af den, og den smager virkelig, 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 virkelig godt. Jeg skal også lige have skåret alting ud. Det brænder lidt ned her og sådan noget. Jeg skal lige have skåret det hele ud, og så have det over i bøtten. Og så skal jeg bare ind i køleren. Men det smager seriøst virkelig godt. Det er sådan lidt sjovt. Det er sådan blevet gulligt, og jeg havde puttet paprika på, så det plejer altid at være sådan rød sådan rundt omkring det, men det er bare slet ikke blevet overhovedet. Og her, det smager så godt. Jeg har bare lyst til at spise. Jeg har lyst til at spise sådan en ren stykke brystfilet. Det er så godt. Så, så godt. Okay, vi skal have det her ind. Oh my god, de er boller tunge. Oh my god. Åh, jeg skal have støvsød. Alle er så tunge. Nu skal vi tage åbne alt det her. For en større. Oh my god. Ej, seriøst.
Ja. Jeg ved ikke, hvad der er i alt, ja. Bodylab kommer ud med en kæmpe ny lancering. Det er sådan ligesom jul! Ej, der er tøj! Oh my god! Der er en ny energidrikke! Der er en ny energidrikke! I ved, hvor meget jeg elsker min energidrikke. Jeg har også lige drukket en. Ej, der er sådan en lille... Ej, hvor er den så... Okay, jeg kommer til at ødelægge den. Der er sådan en lille... Tænk, hvad kan man putte i? Og så er der sådan en lille pose. Jeg føler mig som en lille barn. Oh my god, oh my god. Den første er Fruity Tropical Energy Drink. Den her smag er Sunny Lemon. Jeg har allerede boller. Mange energidrikke. Og nu har jeg bare endnu flere. Ej, jeg har allerede drukket en energidrik i dag, men det er lige før, at jeg sådan skal til at drikke en til. For jeg skal sgu da have smagt noget af det her, mand. Fruity Tropical, det var den første der. Hvor mange har jeg lige fået af hver? Okay, jeg har tre. Jeg har tre kasser Fruity Tropical og to Sunny Lemon indtil. Er alt det her bare en energidrikke? Ej, hvor er det sindssygt. Ej, nu er der en tredje en. Strawberry Lime. Okay. Der er to af dem. Det er sgu da hårdt, det her, mand. Tak for GLS, mand. Ej, hvor er det sindssygt, det her. En tredje kasse af Strawberry Lime. Og en tredje kasse af den der Lemon. Og min batteri blinker nu. Tusind tak til børnene. Ej, jeg skal ud med alt her. Oh my god. Oh my god, tusind tak, Mellem. Jeg glæder mig til at smage de her. Jeg skal nok få smagt dem sådan lidt henover. Men oh my god. Ej, hvor er det vanvittigt, det her. Okay, jeg er i gang med at lave noget grød nu. Jeg har fået sat alting væk og puttet det derhen. Det er noget protein grød, som jeg er blevet super glad for. Jeg er ikke altid så glad for grød. Det kommer også an på, hvad man putter ovenpå og sådan noget. Om jeg har tid til at lave det, fordi jeg vil gerne have, at det sådan bliver lavet langsomt. Det bare virkelig bliver sådan creamy og tykt. Det er jeg sådan godt i gang med her. Så har vi nogle jordbær, der skal ovenpå. Jeg har lidt peanut butter. Jeg tror også, at jeg vil have den her. Jeg tager også lige den her. Og så har jeg mine vitaminer, der skal tages. Jeg har lige taget lidt opvask. Jeg får besøg af en technician. Jeg ved ikke, hvad man siger på dansk. Fordi at min MHD jo ikke virker. Den har ikke virket i sådan næsten en måned. Hvis ikke mere end det faktisk. Fordi at jeg bare ikke har haft tid, når han har haft tid. Og så er det bare... Altså der har været alt muligt i det. Kommer han sådan endelig i dag. Han kommer her om en times tid. Jeg får sat det her ind. Det ser bare vanvittigt ud, synes jeg. Der er sådan tre af hver der. Og så har jeg også min... gamle version af energidrikke derovre. Jeg har 8 kasser af dem. Men jeg går altså ikke ned på energidrikke sådan lige forløbig. Jeg synes, det er vanvittigt. Men jeg er glad for det, og jeg er så taknemmelig. Som sagt, altså jeg elsker grød, når det er med de rigtige toppings og sådan noget. Fordi sådan, jeg elsker fx med jordbær. Det er min favoritmåde at sådan få det på. Jeg synes bare, det smager så overdrevet godt. Og så lidt peanut butter. Fancy værk her ovenpå. Men jeg er sgu sådan en smule kredsen med det ellers. Det er fredag i dag. Jeg skal på arbejde. Jeg har fri fra skole, fordi der er sådan noget U-days. Og det gad jeg ikke til. Ej, jeg får peanut butter i hele skærmen. Det gad jeg ikke til, så jeg var fri. Det er skønt. Og så i går, der havde vi bare fri. Jeg ved ikke hvorfor. Der var bare sådan nul ting på skemaet. Jeg skal også snart til at tænke på min SSO. Og have fundet bøger og sådan noget. Skal vi ikke lige smage en strawberry lime? Den lyder altså virkelig, virkelig god. Jeg elsker den der lyd. Det dufter godt. Den der lime, synes jeg, er sådan mest fremtrædende. Altså, den er god, men jeg synes stadigvæk, at den gamle energidrik var bedre, vil jeg sige. Men den er god. Og så laver vi lige sådan en rigtig god skefuld her. Kan vi se? Rigtig beauty god. Det gør jeg altid på. Jeg elsker. Okay, ham fyren var forbi, og han var her kun i sådan 10 minutter, fordi at han åbenbart ikke rigtig kan gøre noget, så han har ringet til en anden en, som så skal ringe til mig. Jeg venter stadigvæk på det opkald. Der er gået sådan en halv time eller sådan, siden han skred. Det lyder så voldsomt, siden han skred, siden han gik. Men jeg venter på det opkald, men klokken er 11, og jeg vil gerne op og lave min cardio og træne. Så jeg tænker, at jeg hellere må komme ud af døren nu, så jeg kan nå alting uden at stresse for meget, før jeg så skal på job. For jeg vil også gerne lige hjem, og så måske hurtigt bade. Fem på, hvor meget jeg sådan sveder og sådan noget, fordi ellers venter jeg bare til i aften, hvis det ikke er så slemt. Jeg sveder nemlig ikke så meget, når det er, at det er så koldt udenfor. Lige meget, hvor hårdt jeg egentlig presser mig selv. Det er ikke sådan, at det drypper af eller noget, men jeg ser lige til det. Jeg har pakket min træningstrask. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle sige det så mærkeligt. Nu er jeg egentlig bare klar. Jeg glemte min oplader hos min ven, da jeg skrev i morgen. Jeg var fornøjet med at skrive.
da jeg gik i morges. Så jeg har ikke rigtig nogen opblædere som sådan. Jeg har den her, som er til min computer. Så jeg kan stadigvæk oplade min telefon. Men jeg ved ikke, hvornår jeg sådan skal ud til ham igen. Så... I don't know! Men mine AirPods nemlig, de kan ikke blive opladt i computeren med den der. Og jeg ved ikke hvorfor. Jeg ved ikke hvorfor de sådan skal være så umulige. Men det gider de bare ikke. Så jeg tager den med ned på arbejde, og så oplader jeg den dernede i dag. Fordi der er der sådan en opladet ting. Så ja. Men det er en lille smule problematisk, fordi jeg aner virkelig ikke, hvornår jeg skal ud til ham igen. Det er sådan... det er meget ja. Og han bor ikke tæt på, så... Nu må vi se. Ellers må jeg bare købe en ny oplader. Selvom det er træls, men... Jeg skal ikke græde over spildt mælk. Så må man finde en løsning på det. Let's go. And let's have a great... Oh my god!